Hej, velkommen til Materielhuset. I dag vil jeg vise vores Blackline skammel, en professionel skammel, som fås i to forskellige bredder. Den brede er 60 cm, og den smalle er 40 cm. Det gode ved den her skammel er blandt andet, at den har et 30 cm trin, både på 40 cm og på 60 cm. Den har et rigtig kraftigt saksebeslag her, og samtidig med så har den et håndtag i midten her, så man kan bære den på en rigtig god måde, så man ellers ved andre skamler skal have fat herude, og så har man ikke den samme gode balance i den. Der er som sædvanligt 5 års garanti på alle Materielhusets stiger og skamler. Vi har den i 2 trin, 3 trin og 4 trin, både i smal og bred model. Der fås reservedele til de her skamler også, så man kan have dem i rigtig mange år. På Blackline skamlerne har man gjort det, at man har sortlakeret selve vangerne her, så at de ikke smitter af som aluminium, der ikke er behandlet, godt kan gøre. Man har også gjort det, at man har klemt trinene på, det vil sige, at den vil ikke give sig, den holder i mange år. Hvis man har et trin, som er nittet på, så bliver nitterne løse med tiden. Det gør den ikke i det her tilfælde. En god skammel til en god pris.